til den her video her, som i dag bliver en vlog, fordi i dag skal jeg til Hamborg med min familie. Altså min familie vil sige min far, min bonusmor søs og min lillebror William, fordi min mor min forældre er jo skilt, som I nok godt ved. Så i dag skal jeg til Hamborg. Vi skal lige på et lille kort visit. Nu er det faktisk aften, klokken er 5:30, så vi skal køre nu her, så er vi dernede ved sådan 8-9 tiden eller sådan noget i aften, så skal vi sove der. Men så vi har hele sådan dagen i morgen dernede, så har vi også en dag ekstra dernede, og så skal vi nok give dem igen, tror jeg. Så tænker jeg, det kunne være super hyggeligt lige at lave sådan en lille vlog ud af det, og ja, det er jo altid griner, når jeg elsker at filme vlogs. Så har jeg også fået mit vlogging-kamera, mit Canon G7X-kamera her, som jeg var syg og kunne tænke mig at bruge, så jeg tænkte, det var en god mulighed for at få det brugt. Hvis I ikke ved, hvilken kamera det er, jeg snakker om, så er det her. Der er rigtig mange andre YouTubere, der også bruger det nemlig. Men vi skal egentlig bare til afsted nu, så jeg optager bare i løbet af det her stykke tid her, så må vi se, hvad der sker i Hamborg. Jeg står lige pt. På vores badeværelse. Jeg tænker lige umiddelbart, at når vi kommer tilbage fra hvad vi spiser, hvilket er det, vi skal nu, så laver jeg lige en sådan hotel room tour til Jesus Hotel og sådan noget. Det der egentlig skal ske nu, det er, at vi skal ud og spise, så jeg vil egentlig bare tage mad, fordi nu skal vi ud og have mad, fordi jeg er virkelig sulten efter at have siddet i bil i 3 timer uden noget mad, og bare ligget og sovet og bare... Vi ses derude. Always up. Synes du kører lidt for stærkt i forhold til sangen, altså beaten. Baby, you Nu er vi lige kommet tilbage på hotellet efter at spise, og jeg tænkte lige, at jeg lige ville lave en hotel room tour, så I kan se vores hotelværelse. Ja, det er sådan en dør, man kommer ind af, og så når man kommer ind, så ser man sådan det her-agtigt. Så er man lige herovre først, hvor der er vi sådan hænge vores jakker og sådan noget, det spejler lige stod i det før. Så herover har vi sådan hele vores, sådan, her hvor man også kan hænge sin jakke, og der er endnu en spejl her også. Og så her har vi vores minibar ting-agtigt her, hvor der sådan er en hel masse ting og lidt forskellige her til kaffe. Så selve køleskabet med alle tingene er herinde, og der er sådan lidt forskelligt, der er lidt chokolade og cola. Det er lækkert nok. Og så går herover, så er der sådan lige sådan en lille bitte skrivebord, hvor der bare lige er en telefon og det er forskelligt, og så er der lige et kæmpe stort spejl her ovenover også. Og så er der en lille lampe, så er der et vindue her, og så ser det egentlig bare sådan her ud. Her er så lige sådan to stole og et lille bord, som ligger så hyggeligt. Og så her er der sådan en lille sådan højtaler, der er lige tændt for noget fjernsyn her, som ja, det er egentlig bare sådan fjernsynet. Herover så er det så vores seng, hvor min brother han lige sidder og hygger. Kæmpe seng. Det er meget min bror, der bor herinde, og så bor min far og søs på denne værelse. Herude så har vi så vores badeværelse. Så jeg lige kan vise et badekar herude. Så det er lækkert, fordi der ligger en lodge hernede, så jeg overvurderer, at du kan lide sådan en bathroom, så går jeg på badekar. Og så bag på døren er der også sådan en spejl, så der var også spejle overalt. Og så er der lige sådan en lille spejl her til at lægge makeup i, hvilket jeg synes er ret nice. Og så er der selvfølgelig et spejl her, og så er der lige to håndvaske og lidt forskelligt her. Så er der vores
bade eller bruser her. Den kan I lige se her. Og så herovre, så har vi så selvfølgelig lige toilettet. Men det er lige sådan lige bedre, altså det er faktisk utrolig stort. Det var egentlig lige sådan alt for vores hotel roomtour, eller det var sådan vores hotelværelse roomtour-agtige ting her. Og jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave. Jeg tror egentlig bare lige, vi skal slappe det af, og jeg tror måske bare lige, at jeg sidder på min computer og sådan lidt finde ud af det her omkring Hamburg, hvad jeg gerne vil se i morgen og sådan noget. Så tror jeg bare, at vi vil smutte i sengen.